Hver år så holder vi høstfest, og det er lige i dag. Og i dag har vi haft Circus Belladonna, vi har haft en falkemand, fantastisk show, og vi har ponyridning, det er der stadigvæk. Vi har åben hos dyrene, og vi har træklatring, vi har skattejagt, stjerneløb. Fik jeg nævnt det hele? Ja. Det lyder helt utroligt. Jeg glæder mig. Vi har pandekager på bål, og ja, alt hvad vi har kunne magte, fordi vi er normalt 8 ansatte, så vi har haft travlt. Og så har vi nogen, der kommer på træk, der ligger ved aftenen. ByOAsen ligger inde i det gamle by. Vores postadresse hedder Møllegade 25C, men man går altså bare ind over for det fri gymnasium i Møllegade, og der støder man ind i gaderne, og så ved man, det er her. Og hvornår har I åbent? Vi er åbent alle dage, og vi åbner 9:30. Vi lukker om sommeren 5:30, og i weekender er det fra 10 til 13. Man kan sige, at der er et kæmpe behov for de her grønne områder og have en tæt kontakt med naturen, dyr og planter. Dens fødder, det minder ligesom om krybdyr, så den sidder her i en levende dinosaur.